mountainbike-familie, der tager rundt og filmer lidt. Det er jo uden sne, de har været herude, og det er faktisk mange år siden, jeg har været her sidst. Så jeg tænkte, det var da egentlig et pissefedt sted at komme hen og prøve at cykle, for lige at komme ved, lidt væk hjemmefra. Så, men vi gør det, at vi føler sig stille og roligt rundt, og så kan vi lige se, hvad vi lige gør, hvis der er nogen, der tænker, at det kan vi godt selv køre. Det første stykke, vi starter med her, nu skal vi køre det her gul rute. Ja, og hvad hedder det? Vi starter med gul rute, og det er mountainbike-ruten, og den er cirka 23 km, vi skal rundt. Og når vi kommer tilbage, så skal vi lige starte bilen op. Det bliver her, vi griller. Her på bordet her. Yes! Vi mangler lige Bjarne. Bjarne 1. Bjarne? Ja, så tror jeg, vi er her alle sammen. Nu her, når vi er så mange, så prøv lige at holde øje med hinanden, for det er svært at forfra at se helt ned til den sidste mand dernede. Så vi prøver lige, og så holder vi nogle gange og samler op og ser, om vi er der alle sammen. Men prøv lige at holde øje med den mand, der er bagved jer, sådan at vi får alle med. Ja, også kvinder. Også ja. Mænd og kvinder. Godt. Man skal lige have et åbent sidste kaffe, så er vi klar. Du har nøgle.
Ugh.